Okay, så er vi her så i Østrig simpelthen igen. Og vi sidder i teltet lige nu, fordi det regner udenfor. Og det tordner og lyner, og det er rigtig, rigtig hyggeligt. Ja, det er klokken. Hvad? Ja, fortsat. Ja, kan man høre det? Det kan man godt. Okay, vi kan i hvert fald høre det. Og vi har lige været med til, hvad hedder det? Noget underholdning, noget med dårlige sketches og sådan noget. Og det var rigtig, rigtig, rigtig hyggeligt, og vi var alle sammen meget parate til at gå hjem i teltet. Og nu fik vi så lov til det. Yay! Og så er der sådan noget seniorarrangement. Ja, noget seniorarrangement. Og det tror vi skal med til, hvis det stopper med at regne. Vi har ikke helt... Der er 3 kvarter til, så jeg tror, det går. Ja, om 3 kvarter. Klokken... Hvad er klokken? Halv 10, var det ikke sådan, det skulle være? Hvad er klokken? Klokken er 9:30 nu. Klokken er 9:30, og det skulle starte 15:15. Ja, 15:15. Så ja, vi håber på, at det stopper med at regne. Og så var vi også ude og kigge på udsigten derude. Og det var sådan, bjergene, det var sådan, man kunne se noget af bjergene. Og så var der bare tog, og så stod vi og diskuterede lidt, om det var og tog regn. Det er regn. Om det bare var tog, eller om det var regn. Og jeg troede, jeg er 100% sikker på, at det altså er tog. Og Stefan er 100% sikker på, at det er regn. Jamen, det ved jeg. Du er flerstemmigt nedstemt. Jamen, sådan så det nemlig også ud op i bjergene. Så Godt så. ja, anyway. Pointen er, at vi sidder her, og vi har det rigtig hyggeligt, og vi synes lige... Mere eller mindre. Nogen, der har noget slik. Nej, og det... Ja, har vi lavet andet i dag? Vi har lavet ingenting i dag. Jeg har løbet rundt og været sexet i lidt påklædning. Ja, det har de. Vi er sport. Og du skulle da også været sexet. Ja, og vi har fået sol. Så dårligt. Ja, man kan godt se det faktisk. På Alice. Ja, jeg har fået sol. Man kan ikke se det på mig. Man kan godt se det på mig. Min skulder er blevet røde. Men I er også perker, hvad angår sådan noget? Ja! Nej, Nej. okay. Og har vi lavet andet? Vi har lavet ingenting. Vi har sovet, og vi sover meget. Vi har Nogle af os har i hvert fald. Ikke kig på mig. På mange stålifter. Og i morgen skal vi op. Ja, vi skal op til evigt sne. Så vi tager badetøj på. Ja, og vi tager kameraet med, så vi kan filme os badetøj op i sneen. Så skal vi lave sne egentlig. Ja. Ikke i badetøj! Nej, det kan vi bare ikke. Jo, vi kan. Jeg vil filme, så kan vi holde tøjet på. Nej, du skal fandme også med, vi får Poul til at holde kameraet. Ej, mand. Røv. Og du skal med på min mor. Jo. Hvis det er Oh nej! Sidste gang jeg var kold med dig, var det okay, for der fik jeg lov til at sidde med dig i en bruskabine i lang tid. Det var hyggeligt. Men jeg gør det ikke igen. Hvad laver du, Linette? Linette humper lygten. Tordner. Det lyner på Alice. Det lyner fægt. Okay. Vil du slutte af? Ja, okay. That's how the cookie crumbles. That's how the cookie crumbles.